med. Trummer, han har søst gang, han har søst røven ud af bukserne, Trummer, og han har søst gang i den. Okay. Han snakker er åbnet ned i Hobro nemlig. Hvor er det fucking skrid? Det sætter faktisk lige noget her, ikke også? Pisse irriterende. Skrid. Hallo? Hallo? Hey. Det var vist ikke helt rigtigt. Det må være en ommer. Se med her. Jamen, med du ned i sætten for os her. Selvfølgelig. Premiere. Det var fedt. Der kommer masser af mennesker. Hej. Vi sidder lige og snakker om natklub. Okay. Vil du ikke tættere på at sidde? Jo. Hvad hedder du? Jeg hedder Pernille. Perfekt navn. Var du med til en klub? Ja. Den er med, der startede. Ja. De respekterede hende. De valgte at tage til festen sammen, og de levede lykkeligt til deres dages ende.